tror, vi alle sammen hader at rejse med bus. Specielt når vi skal rejse med de der folk, der bare brokker sig over alt. Seriøst, til dem af der skulle rejse med den bus, som Gustav var med efter hans bilbillet og knækkede af en bilvask. Det må have været så fucking griner at høre hans genfortælling af det. Oh my Jesus Christ! Jeg er så fucking sur lige nu. De der børster der, ikke? De var så tæt på at give min pølse et eftersyn. Hvis det ikke var fordi, jeg havde kravlet om i bagsædet for at knække min medmand, så kunne jeg have fået det eftersyn. Altså, med naboen er flyttet ind ved siden af dig. Må han ikke få din pølse? Nej, jeg er ikke 7-Eleven. Den er pølse, ikke? Den er hellig. Kan du roligt, men jeg spørger mig. Der er selvfølgelig også de der creep faces på busserne, som fede Dorit her. Eller når hun er så fed, så kan hun lige så godt bare være Grete for danser Grete. Det kunne da godt være, hun var ved at tage bussen hjem fra det der slikhus, som hende og hendes bror, hans voldtog. Med de lyde, hun laver i hvert fald, så lyder det, som om hun har fået en slem form for diarré. Et klart tegn på, at hun har været hen i det slikhus der. Og prøv lige at høre de her grin her. Var der andet end slik i det slikhus der? Det kunne da godt være, at de fik sig et par linjer. Til jeres små børn her, som ser med her, hvis I ikke ved, hvad linjer er, det er slik for voksne, okay? Det er bare slik. Ja, det er sjovt, bare Grete. Med alle de linjer, du tager bare, så finder vi da sikkert pattestiv i en grøft snart. Du står bare grej mig oven i min fæse. Hold da kæft, dame. Skal jeg sparke et mål gennem tænderne på dig, hva'? Dobbeltklæbende tape er faktisk klæbende på begge sider. Når man nu snakker om vold, har du tænkt dig at bruge tape til vores seksuelle affære? Ja. Du er sgu da syg i hovedet, Jens. Altså, ikke fordi jeg er... Lad da være med at dømme mit handicap. Det kommer til at gå værst ud over dig, når tapen rammer.